Jeg har startet på HF Musik, fordi, fordi jeg gerne vil have noget mere musik i min hverdag. Jamen, jeg har startet på HF Musik, fordi jeg gerne vil spille mere musik sammen med andre. Så da jeg hørte, at der ligesom var en fuld HF over 3 år, og så med fokus på musik, så det ikke kun var, at man gik død i det boglige og sådan noget, så tænkte jeg, at det var en rigtig god mulighed. Det er vildt fedt at gå på HF Musik, fordi vi har nogle rigtig gode lærere, og vi har nogle interessante timer, og vi får både undervisning i samspil og i teori og alt det, man ligesom har brug for at gerne vil lære. Altså udover at det gode, dygtige lærere, så ved de også, at vi er en kreativ klasse og ligesom indretter åbent undervisningen tit derefter. Så det er super fint. Den måde, undervisningen er struktureret på, og det vi får at vide teoretisk, det underbygger meget det, som vi lærer. Jeg synes også, det er super fedt, fordi vi får lov til at spille den her musik, samtidig vi ligesom får den her, alt det boglige med, så vi får en fuld HF. Og så ligger det bare super centralt herinde i Aarhus, så der er virkelig gode muligheder for brug af faciliteter.